Ja, en hilsen fra mig i Copenhagen Get, hvor vi netop har fået det her pop-ud-piratsæt hjem. Det består af nogle papfigurer, som man trykker ud, og så farvelægger man dem og putter de her klistermærker på, som også følger med i æsken. Vi har ikke prøvet det endnu, men om lidt så skal vi ud og rejse, og jeg er sikker på, at der ligger nogle gode timers underholdning bag. Så vi glæder os meget til at prøve det, og så må vi jo vende tilbage og fortælle jer om, hvordan det var.